Jeg er rigtig glad for endnu en gang at kunne få lov til at byde velkommen til Copenhagen Historic Grand Prix. Johan, et fantastisk løb, men du skal hjem og række buler ud. Ja, men det ser meget coolt ud med lidt skrammer. Den så jo lidt for ny ud, da jeg kom, så det er også okay. Jamen, vi går altid til den. Man er jo racerkører, så man kan ikke undgå, at man gerne vil vinde, når man kører derude. Og især når man kører mod de andre, som man kender, så gælder det om at vinde så vidt muligt man kan. Men det er klart, det er ikke min egen bil, det er Charlottes bil, som jeg låner, så man passer selvfølgelig på den. It's very good. It's a nice track. Yeah, I like the track. It's a little bit bumpy, but you know, everyone has the same problem. Yeah, exactly. So it's quite good. Exactly. Hvor stærkt går sådan en Cortina nede for enden af langsiden? Jeg forventer, at den løber omdrejningerne ud i 4. gear, så afhængig af gearingen, men lad os bare sige, den skulle da gerne op på, hvad ved jeg, 180. Kan man overhale på den her bane? Det kan man sagtens, og der er både overhalingsmuligheder igennem parken, og så er der altså 800 meter langside, og det er en ret heftig tunet Cortina, jeg har, så den skal nok komme igennem. It's just great to be racing with some really good drivers and some fun cars and enthusiastic competitors and a lovely crowd of people watching. It's wonderful. That is definitely right. You have been in Copenhagen earlier, haven't you? Yes, I came here about 7 or 8 years ago for a charity event, and that was good fun. We'd ride with David Brabham and people like that. And then, of course, I raced in Denmark back in 1967 in Formula 3. Cremer på 2,9 og en